Nu skal vi til noget helt nyt. Nu skal vi til Fear Nothing talentprisen by Airtox. Gud, hej. Hej. Jeg ved godt, at det her ikke er en del af programmet eller planen, men jeg har et ord, jeg gerne vil sige. Okay. Det skal du da have lov til. Og inden vores kære politikere smutter helt væk, så kan du hilse dem inde på Christiansborg og sige, at vi ikke ønsker, at vores skattekroner skal bruges på at springe små børns hoveder i luften. Free Palestine. Jeg sad dernede ved det bord sidste år og havde ikke mod til at gå herop. Og hvorfor det skal være så svært at stille sig op og tale, sige ord, der handler om mennesker, som lider og som bliver bombet, er meget mærkeligt. Og jeg kan huske, at jeg så en masse videoer igennem af de her døde børn og mænd og kvinder. Og jeg tænkte, okay, Amanda, du kan godt. Det er okay at stille sig herop og sige, at det ikke er okay, at vi skal overvære et live folkemord. I dag har jeg hende med mig. Hun er deroppe. Hun fik 335 kugler skudt imod sig. Og det sidste, hun sagde til sin mor, da hun var i akutlinjen, det var, hun stoppede med at snakke, og hendes mor siger til hende, hvorfor siger du ikke noget, skat? Og hun siger, der kommer blod ud af munden på mig. Og hendes mor siger til hende, jamen så tør det af. Og hun siger, det har hun ikke lyst til, for så gør hun hendes trøje beskidt. Og det var det sidste, hun hørte fra hende. Og jeg har en mand med mig, som har stået med en pose. Lad os bare kalde det for en nettopose, for så kan det være, at folk kan forholde sig bedre til det. Med resterne af hans datter. Og i den anden pose, en faktapose med resterne af hans søn. Vores branche handler om empati. Og hvis bare værdighed, integritet og medmenneskelighed kunne være noget, som vi kunne forfølge, så vil verden se helt anderledes ud. Kærlighed er bare vejen frem. Så jeg vil bare virkelig gerne invitere jer til at rejse jer op og tage jeres telefoner frem og så putte noget lys på dem og række dem op imod himlen og så holde bare 1 minut stilhed sammen med mig. Og for alle dem, som ikke kunne være her i dag, men som står her bag ved os. Tusind tak, og have en virkelig dejlig aften, og elsk hinanden.
Tak. Det var ikke en del af programmet. Nu fortsætter vi, Nikolaj.